Samtale med chattet. User. Hvor mange procent ud over de 1-2% har mennesker med afrikansk oprindelse så til fælles med neandertalenten? Bemærk, at mennesket har 97% fælles gener til fælles med chimpanser. Chattet. Forskningen indikerer, at personer med ikke-afrikansk oprindelse typisk har mellem 1-2% neandertalerne. Det er interessant at bemærke, at moderne mennesker har omkring 97% af deres gener til fælles med chimpanser, men den specifikke procentdel af neandertalerne kan variere individuelt. User. Hvor mange procent generelt? Chattet. Generelt har personer med ikke-afrikansk oprindelse typisk mellem 1-2% neandertalerne. Denne procentdel kan variere lidt fra person til person. User. 1-2% med neandertalere, men 97% med chimpanse. Det er utåbeligt. Chattet. Det kan virke bemærkelsesværdigt, at vi har mere til fælles genetisk med chimpanser end med neandertalere, selvom neandertalere var en tættere slægtning til moderne mennesker. Denne forskel skyldes kompleksiteten af genetisk evolution og de mange faktorer, der påvirker genetisk variation over tid. User. Vi har 22% genetisk materiale til fælles med en vandmelon, men kun 1-2% tilfældet med en neandertaler. Lyder som om du digter chattet. Du siger, at vi har mere genetisk materiale til fælles med chimpanser end med neandertaleren. Chattet. Ja, det er korrekt. Moderne mennesker deler omkring 97% af deres gener med chimpanser, mens vi typisk har mellem 1-2% neandertalerne. Så på det genetiske niveau har vi faktisk mere til fælles med chimpanser end med neandertalere. User. Vi har 22% til fælles med vandmeloner. Chattet. Det lyder måske mærkeligt, men det er faktisk en almindelig misforståelse. Mennesker deler ikke gener med vandmeloner på samme måde, som vi gør med andre primater eller neandertalere. Menneskelig DNA og vandmeloner er meget forskellige på et genetisk niveau. User. Hvad er forskellen? Chattet. Forskellen ligger primært i kompleksiteten og sammensætningen af vores genomer. Menneskelige gener er langt mere komplekse og varieret end vandmeloner, mens begge organismer har DNA, er den specifikke sammensætning af gener og den måde, de udtrykkes på, markant forskellige mellem mennesker og vandmeloner. User. Hvor mange procent fælles gener har vi med søstjerner? Chattet. Mennesker deler ikke gener med søstjerner. Generelt er gener og genetisk materiale unikt for hver organisme er tilpasset den specifikke biologi og evolutionære historie. Mennesker og søstjerner er meget forskellige på et genetisk niveau. Userfisk. Chattet. Mennesker deler nogle gener med fisk, da vi deler en fælles evolutionær forfar med dem. Dog er procentdelen af fælles gener afhængig af den specifikke fiskeart og menneskearten, men det er væsentligt mere end det tilfælde med søstjerner. User blåhval. Chattet. Mennesker deler ikke gener med blåhvaler på samme måde som med fisk, da vores seneste fælles forfædre med blåhvaler var for mange millioner år siden. Derfor er vores genetiske ligheder meget mindre signifikante sammenlignet med fisk. User. Deler alle gener inden for Animalia. Chattet. Alle organismer inden for Animalia-rækket deler visse gener og grundlæggende biologiske processer. Disse gener koder for essentielle funktioner såsom cellulær struktur, metabolisme og reproduktion. Mens der er visse gener, der er unikke for visse dyrearter, er der også gener, der er bevaret. User. Hvor mange procent deler vi så med søstjerner? Chattet. Det er svært at give et præcist tal, da mennesker og søstjerner er meget forskellige i deres biologi og genetik. Men generelt er procentdelen af fælles gener mellem mennesker og søstjerner meget lille, da vores evolutionære afstand er meget stor. De generelle biologiske og genetiske ligheder mellem de to grupper er begrænset. User. Mindre end 1%. Chattet. Ja, det er sandsynligt, at procentdelen af fælles gener mellem mennesker og søstjerner er meget mindre end 1% på grund af den store evolutionære afstand mellem os. User. Hvad med hunde? User. Hvis der er 1-2% specifikke fællegener med neandertaleren, hvor mange procent af hele genpuljen har vi så til fælles? Chattet. Procentdelen af neandertalerne i den samlede menneskelige genom er typisk omkring 1-2%. Det refererer dog kun til de specifikke segmenter af DNA, der stammer fra neandertalerne. Hvis du spørger om den procentdel, som neandertalerne udgør af hele det menneskelige genom, er det et meget mindre tal, sandsynligvis mindre end 0,1%. Vores genom er enormt, og neandertalerne udgør kun en lille brøkdel af det. Hvor mange procent af det menneskelige genom er fælles med gorillaen? User. Hvis alle organismer inden for Animalia-rækket deler visse gener og grundlæggende biologiske processer, hvor meget til fælles har haft chimpansen, gorillaen og neandertaleren? Chattet. Chimpanser deler omkring 98-99% af deres DNA med mennesker, gorillaer deler omkring 98%, og neandertalere deler omkring 99,7-99,9%. Disse procentandele er baseret på estimater af genetisk lighed og kan variere lidt afhængigt af den anvendte metode og de specifikke populationer, der undersøges. User. Hvad kalder man en, der bevist siger noget forkert? Chattet. User hallo. Chattet. Hej, hvordan kan jeg hjælpe dig i dag? Chattet. Ser ud til at du sendte en tom besked. Skal jeg hjælpe dig med noget? User. Jeg forklarer hvorfor du først siger, at mennesket har langt under 1% fælles genom med neandertalerne, for som at skrive neandertalere deler omkring 99,7-99,9%. Chattet. Undskyld for forvirringen. Jeg kan se, at der var en fejl i mit tidligere svar. Mennesker deler faktisk omkring 99,7-99,9% af deres genom med neandertalere. Den tidligere nævnte procentdel på under 1% er sandsynligvis relateret til den specifikke procentdel af neandertalerne, der findes i det moderne menneskelige genom, ikke til den samlede genetiske lighed mellem de to grupper. Tak fordi du påpegede det, og undskyld for forvirringen. Løj du. Chattet. Løj du. Chattet. Og hvorfor lyver du? Chattet. Svar. Chattet. Svar. Chattet. Chattet kan tage fejl. Vi anbefaler at dobbelttjekke vigtig information. Chattet.